alligevel. Så det vil altså sige, at jeg kan bære 35 kilo gange 5. Noget med det her. Ja. Og så kører du på igen. 3, ja tak. Og vi kører 2 mere. Kom, hvor ubehageligt. Kom så, 4, kom så. En mere, kom. Du skal helt op. Ja, tak. Resultatet er, at jeg kunne tage 25 step-ups med 8 kilo vægte. Og nu skal vi se, hvor mange armbøjninger jeg kan tage. Jeg tantekysser med gulvet nu. Kom. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Jeg kan godt se, det er en mand, der er vant til også at bænke lidt her. Kom nu, 11. Fortsæt. Kom nu. Fortsæt, Morten. Kom nu. Det blev til 12 armbøjninger, hvilket jeg tror er rimelig meget under, hvad gennemsnittet kan tage. Hold fast, og så kom. Jeg kan jo ikke bære det her. Kom så. Og så løber du eksplosivt op. Ja tak, det var en, og du kan godt eksplosivt. Kom nu, smadre den. Den er lavet til, du smadrer den. Så der er meget mere power i dig. Kom nu, Morten. 2 mere. 1 mere, kom. Kom nu. Ja tak, pause. Bare læg den. Så nu tager vi 33 kilo på. Ja tak, kom. Kom nu! Eksplosivt, kom igen, kom! Hiv til! Hiv for helvede, Morten! Okay, så 5 gange 30 kilo på det, der hedder Seal Row. Så vi kører om 3, 2, 1 og kom. Der, og så lidt ned med røven, sådan der, perfekt. Så ligger du bare her. Og så ligger du bare allerede nu og begynder at trække vejret en lille smule. Så bare slap af. Fortsæt. Kom vi på 40. Fortsætter. Ej, det er ubehageligt. Kom nu, vi tager den 44. Ja, tak. Jeg regner med, at jeg lærer med tiden her at presse mig lidt mere end det. Vi har det sidste tilbage for i dag. Ja. 30 kalorier på assaultbike. Det er ikke engang en bid, det er en bid af Marsbar. Men nu skal vi altså til den sværeste del af testen, fordi nu skal vi se, hvor god en kondi jeg har. Så er det ikke noget snak, ikke noget brok. Du kører den, og du giver den max gas. For det bliver røvhårdt. 3, 2, 1, og så kom. Og så skal du fandme bare i gang. Du giver den bare gas. Du giver den bare gas. Bare så helt stille med det hoved der. Kom. Der er meget mere i dig endnu. Ja. Kom nu, fortsæt. Fortsæt. Det er hårdt. Jeg er ligeglad, hvor lang tid det tager, men vi skal nå i mål. Sådan er det. Jeg kan fortælle, at der er 19 kalorier tilbage. Og jo hurtigere du trykker, jo hurtigere er vi færdige. Jeg ved, det er smertefuldt. Men altså, tænk bare, når folk skal sidde og sige, at det er en video, hvor det tager. Jeg kan lyne snappis, lopis på lopis. Det er også smertefuldt. Nice. Hold lidt tempo. Du kan godt lige køre lidt stærkere. Ja, det kan jeg. Godt lige køre lidt stærkere. Kom. Kom nu. Jeg tror ikke, jeg kan. Jo, du kan. Fortsæt. Ja. Du kan sagtens komme op, Morten. Jeg vil bare gerne være færdig nu. Yes, og jo hurtigere du træder, jo hurtigere er du færdig. Der er 7 tilbage. Giv lidt mere gas. Giv lidt mere liv. Kom nu. Går du ned på 0? Der er 5 minutter og 3 sekunder. Færdig for styrke- og konditesten. Det her, det er jo bare din startting, og så ser vi, hvor kommer vi hen. 2 gange træning med mig om ugen, 2 hjemmetræning om ugen, og så laver vi også nogle kostplaner til dig. Nu er den her udfordring altså for alvor sat i gang. De næste 30 dage, der skal jeg give den gas, og jeg må indrømme, jeg har virkelig savnet at være nede i fitnesscenteret og ligesom mærke den her duns af sved og lyden af gangstermusik. Det er dag 1 på den her udfordring her, og jeg har tilmeldt mig sådan en app her, som Daniel har sagt, jeg skulle tilmelde mig. Og herinde der lægger Daniel alt muligt ind. Blandt andet så har han lagt sådan en hel kostplan herind. Han har også lavet et helt træningsprogram til mig, som ligger herinde i appen, som jeg kan lave herhjemme.